Hej røvhuller. 2006 har været et ubeskriveligt år for Ungdomshuset. På den ene side har vi haft nogle af de største succeser i husets 24-årige historie. Den 23. september afholdt vi den indtil da allerstørste demonstration i Ungdomshusets historie. Mere end 3.000 unge gik på gaden. Det kom bare aldrig i fjernsynet. Måske fordi der ikke var ballade. Den 14. december havde støtter af Ungdomshuset arrangeret en demonstration, og med op mod 5.000 på gaden i decemberkulden er vi stærkere end nogensinde. Vi har holdt den største fest i Ungdomshusets historie. Mens vejret stadig var til det, tog vi alle etager og hele arealet i brug. Over 1600 var med til at fyre den af til en støttefest, der aldrig vil blive glemt. Et utal af nye støttegrupper har set dagens lys. Borgergruppen for Ungdomshuset, pensionister for Ungdomshuset, præster for Ungdomshuset, kunstnere for Ungdomshuset. Støtte- og solidaritetsaktioner over hele verden. Tyskland, Sverige, Norge, Frankrig, Irland, Holland, Polen og Schweiz. Grækenland, og det er bare i Europa. Og så langt væk som Australien, Canada, Japan og Rusland. 2006 har helt bestemt været året, hvor Ungdomshusets popularitet og opbakning har været allermest tydelig. På den anden side har 2006 også været et år med alvorlige nedture. Vi har flere gange måttet slås for at sikre vores rettigheder. Flere end 700 har været anholdt i politiets håbløse forsøg på at løse en politisk konflikt med vold og repression. Og vi har været mødt med en politisk arrogance større end Vejdekamps. Men vi er her stadig. I Ungdomshuset er årsskiftet mere end nogensinde et skæringspunkt. Vi går ind i det nye år med en trussel hængende over hovedet. Det er en skræmmende tid, men vi er klar, og vi er afklaret. I begyndelsen af det nye år vil vi se konsekvensen af den plan, som politikerne satte i værk i år 2000, da Ungdomshuset blev sat til salg. Københavns eneste selvstyrende ungdomshus vil blive angrebet af politiet, og vi vil være tvunget til at forsvare os. Det er ikke noget, vi har set frem til. Tværtimod har vi gjort alt for at undgå det. Der har været protester lige siden politikerne satte Ungdomshuset til salg. Især i det år, vi nu forlader, har vi gjort alt, hvad vi overhovedet har kunnet, for at politikerne og overborgmesteren skulle komme til at gøre noget for at sikre, at der også i det nye år kan være et ungdomshus. Vi har omdelt op imod 50.000 løbesedler og ophængt tusinder af plakater. Vi har indsamlet mere end 10.000 underskrifter. Vi har demonstreret, og vi har lavet spektakulære aktioner. Her skal nævnes, at vi sågar har hængt et banner fra Rådhuset for at gøre dem opmærksom på vores sag. Til sidst lykkedes det os at komme i møde med nogle politikere. Selvom Ungdomshuset i sin tid blev overrakt til os af en overborgmester, så ville Ritt Bjerregaard dog ikke deltage i et møde, mens der stadig var tid til at diskutere løsninger. Det kunne dog være det samme. Trods fine ord i deres pressemeddelelser fortalte politikerne, at de ikke ville gøre noget. Men der har været positive overraskelser i år 2006. En handlekraftig fond trådte til og tilbød, hvad politikerne for længst burde have gjort. De forsøgte at købe huset tilbage. Igen og igen bød fonden ind med stadig flere private midler, mens politikerne så passive til. Til trods for, at det var politikerne, der skabte konflikten ved at sælge huset, så blev der ikke tilbudt en eneste kommunal krone i forsøget på at købe huset tilbage. Selvom politikerne ikke ville skyde penge i redningsforsøget, så viste det så hurtigt, at de intet problem havde med at bruge andres penge. Pludselig mente politikerne, at fonden, der ellers hed Jagtvej 69, skulle købe et andet hus. Efter noget forvirring meldte fonden ud, at det måske var en mulighed. Fonden konstaterede dog, at det krævede, at politikerne viste reel interesse i at gøre noget. Det kommer aldrig. Og her kort før nytår gav fonden op. Der var ikke mere at gøre. Den manglede støtte fra politikerne, og det gjorde sagen umulig. Fonden valgte at forlade på møde med politikerne, simpelthen fordi det var spild af tid. Her til aften, når vi skåler i Ungdomshuset, så vil der gå mange varme tanker til fonden Jagtvej 69 for deres bestræbelser. Det vil aldrig blive glemt af os. Vi har mødt mere vilje og forståelse for en ungdomskultur som vores fra jer, end vi nogensinde har mødt fra politikerne.
Vi er ked af, at politikerne ikke har tonet rent flag fra starten, så I ikke skulle spilde jeres tid. Selv efter at fonden rejste sig og gik ind til et møde på Rådhuset, har politikerne desperat forsøgt at give verden det indtryk, at det er os i Ungdomshuset, der ikke vil finde løsninger. Hvis vi husker én ting, når vi går ind i det nye år, så lad det være dette. Det er politikerne, der har solgt Ungdomshuset, og de har absolut intet gjort for at sikre, at Ungdomshuset kan bestå. Hverken dette konkrete hus eller ideen. De har ikke vedtaget en lokalplan. De har ikke tilbudt en eneste krone i et forsøg på at købe huset tilbage. Selvom der er spurgt til nedrivningstilladelse, har de ikke tilbudt en af kommunens tomme grunde i stedet for den under Ungdomshuset. De har ikke stemt for et eneste forslag, der måske kunne have ført til en løsning. De har ikke tilbudt os et andet sted, og de har ikke forsøgt at mægle. De vil end ikke mødes til konfliktløsning. I de seneste dage har der været en masse snak om nye ungdomshuse. Alle mulige steder er blevet diskuteret flittigt i medierne. Det har været fremlagt, som om vi bare skulle pege på noget. Så kan fonden købe det, og så kan ungdomshuset flytte sig alt godt. Så simpelt er det ikke. Der er ikke noget andet sted. Det findes kun i mediernes og debatternes verden. Det er 6 år siden, at politikerne solgte Jagtvej 69. Hvis deres plan var, at vi bare skulle flytte, så havde de nok sagt det til os. Planen med salget af ungdomshuset var at lukke os. Og planen i dag er stadig at lukke ungdomshuset. Derfor er det ikke kommet til andet end udenomsnak fra politikerne. I ungdomshuset har vi aldrig diskuteret alternativer til Jagtvej 69. Fordi politikerne aldrig har givet os noget at diskutere. Og der er stadig ikke noget at diskutere. Fonden har sagt direkte, at de ikke har nogen midler uden konkret politisk opbakning. Den opbakning er ikke kommet. I de sidste dage har politikerne, og særligt overborgmester Ritt Bjerregaard, krævet, at vi skal gå fra Jagtvej 69, før hun vil diskutere med os. Den hopper vi ikke på. Det kan godt være, at Socialdemokraterne er historieforladte, og det kan godt være, at Ritt Bjerregaard ikke mener, at der eksisterede et København, før hun blev overborgmester. Men Ungdomshuset har eksisteret i 24 år, og vi kender vores by. I 1983 forlod besætterne af Lotria gennem en tunnel. Det gjorde de mod løfter om forhandlinger. I 1986 forlod man barrikaderne i Rysgade. Også her var man lovet guld og grønne skove fra politikerne, hvis man blot gik fredeligt. Igen i 2003 forlod børnehuset Sankt Pederstræde mod løfter om genhusning. Ingen af disse løfter er nogensinde blevet indfriet af politikerne. Dette er kun eksempler på en konsekvent politik gennem mere end 20 år i København. Går man, får man intet. I dag ligger politikerne, som de selv har redt. 20 års tomme løfter har ført til en fundamental og velbegrundet mistillid. Det har de kun dem selv at bebrejde. Politikernes krav til os at forgæves forsøg på at skjule, at det netop er dem, der har skabt problemet, og aldrig har gjort noget for at løse det. Vi forlader ikke ungdomshuset for at undgå en konflikt. Der er nogle ting, der er så store og vigtige, at det simpelthen ikke er en mulighed at føje sig. Selvom det betyder, at man skal gøre noget, man ikke har lyst til. Selvom man kan risikere straf og skader. Ungdomshuset er en af de ting. Vi har en forpligtelse over for den næste generation af ungdomshusunger. Vi, der har fundet noget i ungdomshuset, som ikke findes andre steder i København, vil gå ufatteligt langt for at sikre, at også de unge, der kommer efter os, får muligheden for at komme ind i ungdomshuset og for første gang nogensinde føle sig velkommen. Ungdomshuset passer ikke ind i en kommunal klubtankegang. Pædagoger, stramme rammer og faste åbningstider kvæler kreativitet. I ungdomshuset har vi i 24 år selv taget beslutningerne og selv ført dem ud i livet. Vi får ikke løn for det arbejde, vi ligger i ungdomshuset. Men vi har opbygget et kultursted og en musikscene, der i dag høster international anerkendelse. Når vi i dag kan drive et kulturhus, der sparker alle kommunens ungdomstilbud af banen, er det fordi, vi har valgt at bruge vores tid på ikke at konkurrere. Vi har valgt at gøre tingene sammen og tage beslutningerne i fællesskab. Det er succesen bag ungdomshuset, og det står enhver frit for at kopiere den. Vi vil gerne bruge den her lejlighed til at korrigere en misforståelse, således at den ikke trækkes med ind i det nye år. Flere personer i den offentlige debat
herunder overborgmester Ritt Bjerregaard, har været af den opfattelse, at der er 2 forskellige grupper af unge her i ungdomshuset. En gruppe, der arrangerer koncerterne, teaterforestillingerne, laver folkekøkken, spiller musik, driver dagscaféen, holder foredrag og trykker t-shirts. En anden gruppe sidder så nede i kælderen med sort tøj og styrthjelmen på, og venter på enhver anledning til at gå ud og slås med politiet. Der er ikke 2 forskellige grupper i ungdomshuset. Der er en stor gruppe, meget kreative og handlekraftige unge, der lever for at skabe en kulturel værdi, så man kan komme alt til gode. Og det er de samme folk, der gik på gaden den 16. december. Og det er de samme folk, I vil se på taget og på gaden igen, hvis politiet forsøger at lukke ungdomshuset med magt. Vi har givet København et kultursted, som politikerne burde sætte pris på og understøtte. I stedet for, så sælger de huset og lader som om de intet har med konsekvenserne af salget at gøre. Det er ikke bare provokerende, det er også dumt. Egon Weidekamp, der var den overborgmester, der i sin tid gav os ungdomshuset, sagde om aftalen: de får et hus, og vi får fred. Nu står de klar til at tage huset. Hvordan kan vi se det som andet end en krigserklæring? Det er forkasteligt, at vi skal spilde vores ungdom på krig. Igennem 24 år har vi bevist, hvorfor ungdomshuset skal være her, og hvilke behov det er, vi imødekommer. Der er andre, der aldrig har skulle forklare sig. Hvorfor skal der være plads til et operahus, når der ikke er plads til en punkscene? Hvorfor skal der være plads til ejendomsmælere, når ingen har råd til deres boliger? Hvorfor skal der være plads til fastfoodkæder, når der ikke er plads til vores folkekøkken? Hvorfor skal der være plads til Dansk Folkeparti, når der ikke er plads til flygtninge? Hvorfor skal der være plads til dyre caféer, når der ikke er plads til et billigt alternativ? Hvorfor skal der være et rådhus, hvis politikerne ikke lytter? Hvorfor skal der være plads til magasin, når der ikke er plads til Osmania? Hvorfor skal der være plads til de rige, hvis der ikke er plads til de fattige? Når vi forlader dette år og går ind i et nyt, så lad os bruge lidt tid på at reflektere over, hvad det er for en København, vi vil have. Vi ses på barrikaderne, og husk, du bestemmer selv, hvilken side du vil stå på. Godt nytår.